Ja, tak for de indledende ord. Og vil jeg nu tale om den her roman, der hedder Den Første Sten, og som jeg jo må bekende, jeg har skrevet på i 5 år. Nej, det vil jeg sådan set ikke. Men jeg vil nok tale om noget, som et eller andet sted for den lydhører alligevel handler om romanen, og et eller andet sted ender det sted, hvor romanen begynder. I en kronik i Information skriver 4 kvinder, Özlem Çetçik, Katara Parvani, Natasha Ahariri og Haifa Awad, om radikaliseringen af unge danske mænd, der drager ned til Syrien for at tilslutte sig krigen. De skriver menneskeklogt og indlevet om et alvorligt problem, der handler om meget mere end unge mænds fatale valg. Kronikken stiller det væsentlige spørgsmål, hvorfor visse unge mænd radikaliseres, og hvad der kan gøres for at modvirke deres radikalisering. Svaret er indlysende, at tilbyde dem et liv med uddannelse, fremtidsperspektiver og respekt. Da jeg havde læst kronikken ved synspunkter, jeg kun kunne være enig i, fik jeg lyst til at gøre noget, som nogen måske vil opfatte som utilbørligt og respektløst. Jeg fik lyst til at eksperimentere med teksten. Jeg fik lyst til at lege med vores idéer om det normale og det unormale, om lykke og ulykke, om liv og død. Indtil sommeren 2014 var Syriens præsident Assad vestens fjende, en ryggesløs massemorder, der har ansvaret for over 200.000 døde. Så dukkede Islamisk Stat op. Nu er de sortklædte jihadister, vores fjende, og Assad kun et par internationale topmøder fra et varmt håndtryk som vores nye alliancepartner. Historiens hjul drejer, og vores definition på ondskab drejer sammen med hjulet. Verdenshistorien indebærer hele tiden en omvurdering af alle værdier. Gårdsdagens terrorister er dagens politikere. Dem, vi har diplomatiske forbindelser med i dag, bomber vi i morgen. Fjender bliver til venner, og venner til fjender. Selv den kategoriske sort-hvide tænkning, der udtrykker sig i dem og os verdensbillede, er under konstant revision. Det er ikke første gang, at unge danske mænd drager afsted for at kæmpe ved fremmede fronter. Den utilbørlige lyst, jeg blev overvældet af, da jeg læste kronikken om Syriens krigerne, var at erstatte ordet Syrien med ordet Spanien, ordet jihadister med ordet kommunister. Jeg tænker på den spanske borgerkrig, der udspillede sig i 30'erne og kostede 1 million mennesker livet. Datidens opfattelse af kommunisterne adskiller sig ikke meget fra nutidens af jihadisterne. Der var dengang gode grunde til at betvivle kommunisternes oprigtighed, når det kom til et engagement i demokratiet. Der var også gode grunde til at frygte, at de ville iværksætte en voldelig revolution, hvis de fik chancen. I Sovjetunionen blev millioner af kommunismens fjender anbragt i lejre eller udryddet i en iscenesat hungersnød, mens andre 100.000 blev henrettet under de såkaldte skueprocesser i Moskva. Alligevel er de Spaniens frivillige i dag omgivet af en aura af idealisme og respekt. Historiens hjul er drejet. Lad os høre, hvad der sker med kronikken om de radikaliserede, hvis jeg går i gang med min utilbørlige leg og skifter Syrien ud med Spanien. Så lyder den sådan her, og jeg citerer. For det mest tragiske ved de mange unge danskere, der rejser til Spanien for at slås sammen med kommunisterne, er, at det er helt almindelige danske unge, der er født og opvokset i Danmark, der har gået i den danske folkeskole og måske arbejdet i den lokale brus, som ender med en så radikaliseret og sort-hvid verdensopfattelse, at de uden at blinke kan slå mennesker ihjel eller slå sig selv ihjel. Hvad er der gået galt? Hvorfor føler de sig ikke som danskere? Hvorfor har de afsagt sig de demokratiske værdier?
Hvad er grunden til, at Danmark er et af de lande, hvor flest unge tager til Spanien for at kæmpe ved fronten? Uanset hvor farlige kommunisterne bliver som voksne, har de alle været børn engang. De har sparket til en bold, haft en kæreste og haft drømme for fremtiden. Men på et tidspunkt er noget gået galt, når de ikke får sig en uddannelse, men i stedet et træningsprogram til at holde en pistol. Hvad er det, der gør, at unge mennesker, hvis største bekymring burde være at finde en praktikplads, ender med at planlægge en martyrdød? Hvor slår det klik for dem, og hvorfor? 14.000 danske soldater har været i Irak og Afghanistan. De er ikke værnepligtige, de er karrieresoldater, som frivilligt har meldt sig til hæren, velvidende af en udstationering ved fronten et sted i Mellemøsten eller Centralasien var obligatorisk. Hvad nu, hvis vi kalder dem de Afghanistan-frivillige og stiller de samme spørgsmål til dem, som vi stiller til Syriens krigerne? De har gået, og nu citerer jeg igen fra kronikken, og nu bruger vi ordet Afghanistan-frivillige i stedet for Spaniens frivillige, og tænker altså på de mange tusind danske soldater. De har gået i den danske folkeskole og måske arbejdet i den lokale brugs, og alligevel ender de med en så radikaliseret og sort-hvid verdensopfattelse, at de uden at blinke kan slå mennesker ihjel. Uanset hvor farlige de Afghanistan-frivillige bliver som voksne, har de alle været børn engang. De har sparket til en bold, haft en kæreste og drømme for fremtiden, men på et tidspunkt er noget gået galt, når de ikke får sig en uddannelse, men i stedet et træningsprogram til at holde en pistol. Hvis jeg nu omgås den indtrængende, engagerede kronik på denne, og det indrømmer jeg, åbenlyst uansvarlige måde, hvad sker der så? Så har jeg nået grænsen for, hvad der kan siges, i hvert fald i vores danske kulturrum. Jeg har stillet spørgsmålstegn ved normalitet og unormalitet, ved anstændighed og uanstændighed, ved hvad der er dansk og hvad der ikke er dansk. Og jeg har spurgt til krigens væsen og mening, inklusive de idealistiske begrundelser, der gives for den. Jeg har spurgt til, hvad det vil sige at være menneske. Jeg har spurgt til den radikale handling, det altid vil være at slå et andet menneske ihjel. Jeg har først og fremmest udstillet det relative ved de værdidomme, vi fælder. For den ene hyldes for nøjagtig den samme handling, som den anden fordømmes for. Vil vi stille de samme spørgsmål, som vi i dag stiller til de danske syrienskrigere, til fri figurer som George Orwell, André Malraux, eller for den sags skyld den danske digter Gustav Munch Petersen, der alle deltog i den spanske borgerkrig på republikanernes og kommunisternes side? Ville vi spørge, du havde en normal barndom, George Orwell eller Gustav Munch Petersen? Så hvad var det, der gik galt for dig? Hvis du bare havde fået en uddannelse, en kæreste, et normalt liv, så havde du glemt alt om verdens uretfærdigheder og overset, at den store frontlinje måske også angik dig. Til danske soldater, de unge, som jeg et øjebliks uansvarlig leg kalder de Afghanistans frivillige, vil vi aldrig stille den slags spørgsmål. Det vil anses for æreskrænkende og respektløst. Gustav Munch Petersen var lykkelig gift med Lisbeth og havde en lille datter, Mette. Han havde netop købt part i en fiskerkutter i det idylliske Gudhjem, hvor han boede, da han drog ud for at møde døden. Her er et af digtene fra hans sidste samling. Digtet kan læses som en proklamation, en afsked eller måske endda som en indtrængende appel om at tage stilling til verden. Og jeg citerer fra indledningen. Brødre i livets tåger, brødre i nøden på jorden, det forfærdelige findes, skændslen lever i pragt, døden vandrer ved vores side, sående, mørke og stank. Sådan lyder den manende indledning. Og digtet slutter i samme tonefald. Her lades ingen tvivl om, at mørket maner til oprør. Og jeg citerer igen. Selv i skændslens stund
gløder menneskets lov ufattelig som Gud. Et storladent billede, ovenikøbet med påkaldelse af en ukendt Gud. Kunne der være et ekko af det, også i sindet på en ung dansker, der i dag drager til Syrien, eller i går tog til Afghanistan? At den ene krig er statsligt sanktioneret, den anden ikke er det. Er det den eneste moralske forskel, når et ungt sind er i opgør med sig selv og verden, og påberåber sig menneskets lov ufattelig som Gud? Lad os et øjeblik se på Gustav Munk Petersen med en andens blik, hans ældre samtidige digterkollega Tom Christensen, der ved den unge Spaniens frivillige død i 1938 skrev et mindedigt om ham i Politikken. Det er værd at erindre, at Tom Christensens mindeord også er et forklædt selvportræt. Han er på det tidspunkt midt i 40'erne, hans hovedværker er allerede bag ham, og han lever i sit livs lange efterskrift, hvor han i Politikken skriver anmeldelser og digte til Døgnet. Der er en længsel efter ungdommens kompromilløshed og handlekraft i Christensens digt, der bærer den prunkløse titel Til min ven, digteren Gustav Munk Petersen. Og nu citerer jeg fra det. Pludselig ser vi, hvad halsløs, tankeløs ungdom betød. Kort var din hastige vej fra kroppen og tanken til ord. Det er den ældre mand, der føler sig indespærret i sit etablerede liv. Romantisk dyrker Christensen en handlekraft, der ikke går i spåner på endeløse overvejelser, en evig vejen for og imod. Og nu citerer jeg igen. Det, som du sagde, var sandhed i samme sekund, det blev til. Ikke et tænksomt, jeg tænker. Kun et halsløst, jeg vil. Jo, det er en ældre mands tanker om en ung, men rummer Tom Christensens digt alligevel ikke lige så meget indsigt i et ungt, retfærdighedssøgende menneskesind, som de psykologiske lærebøger, der i dag ligger til grund for mange professionelle samtaler med nødstedte unge. Dit livs ubesindigste digt, kalder Tom Christensen i sin sidste strofe Gustav Munk Petersen deltagelse i den spanske borgerkrig. Er det ikke det, der ligger i et hvert ungt menneskets deltagelse i en krig? Krig sætter det værste i os fri, men det er en uomgængelig sandhed, at krigen også appellerer til det bedste i os, som krigen ganske vist selv siden gør, hvad den kan for at nedbryde. Men er disse ord dit livs ubesindigste digt, ikke den smukkeste karakteristik, der er givet af unge menneskers trang til at forandre verden, hvad enten det sker i krig, i oprør eller i kunst. Krigere, kunstnere eller oprørere, de skriver alle sammen på deres livs ubesindigste digt, og kun nogle gange vender de hjem i live. Syng os, Gudinde, om vreden, der greb Peleiden af Achilleus, lyder den første strofe i Homers Iliaden. Den europæiske kulturs første ord er vrede. Den vuggesang, der lyder ved vores civilisations begyndelse, er en hyldest til krigen. Men er det menneske, der optræder i 2700 år gammel græsk krigerepos, også det samme menneske som os i dag? Er krigeren på slagmarken foran Troja ikke i overmægtige lidenskabers vold et besat væsen, der ikke er andet end et redskab for lunefulde guder? Intet moderne menneske kan leve sig ind i en tid, hvor krig og lykke udgør en meningsfuld konstellation. For Homers første tilhører er de et uadskilleligt par, skriver den tyske filosof Peter Sloterdijk i en analyse af Iliaden i sin bog Zorn und Zeit. Men Sloterdijk har tydeligvis ikke læst de soldatererindringer, der er skrevet efter hjemkomsten fra Afghanistans slagmarker. Den britiske officer Patrick Hennessy skriver i sin bog The Junior Officers Reading Club om nærkampens adrenalinpumpende, euforiske øjeblikke, at, og jeg citerer, de er bedre end det vindende mål i fodbold, det første kys,
det triumferende øjeblik, når du omsider får trusserne af hende. For Hennessy er krigen, og det er igen et citat, den ultimative form for livsbekræftelse. Også moderne soldater kender til alt opslugende eufori på slagmarken foran Troja. Men der er også en anden måde at læse Iliaden på. Det er den franske filosof Simone Weil, der beskriver den græske slagmark som en dødsviet verden, hvor alle bliver nådesløst nedværdiget, og livet går til i bundløs bitterhed. Men i sit skildring af den fælles nedværdigelse har det tragiske epos ifølge Weil også en storsindet lærer. Vi må hverken beundre overmagten, hade fjenden eller foragte dem, der lider nederlag. Det er to uforenelige læsninger, der altid vil kæmpe om magten i Iliaden i et slag, der må ende uafgjort, fordi de begge rummer en sandhed, både om krigen og de mennesker, der deltager i den. Og Iliaden ville blive en mindre fortælling, hvis den ikke kunne rumme dem begge. Den tyske forfatter Günter Grass foretager i sin bog Mit århundrede et dristigt greb, da han lader de uforenelige modsætninger i tysk kultur mødes i skikkelse af forfatterne Erich Maria Remarque og Ernst Jünger. Remarque beskrev i Intet nyt fra Vestfronten skyttegravskrigens rædsler, der tog livsmod, retning og mening fra en hel generation. Jünger placerer i sin skildring af den samme krig i romanen I stålstormen de to ord vrede og lykke ved siden af hinanden og hylder forløsningen fra alt individuelt i viljen til total tilintetgørelse. Enige om noget kan de to ikke blive, men deres uenighed får i Mit århundrede lov at træde skarpt og tydeligt frem. Jünger må modstræbende medgive, at antallet på krigens ofre er astronomisk, men mener, at de i det mindste vidste, hvad de døde for. For hvad da, spørger Remarque lavmælt i tydelig opgivelse over sin modstanders menneskelige uforstand. Og så peger han på Jüngers svage punkt, den manglende vilje til at erkende nederlaget. De og deres ligesindede savnede blot mod til at indrømme nederlaget. Og det mod er åbenbart en mangelvare den dag i dag, siger Remarque i Günter Grass' bog. Erich Maria Remarque er i dag glemt i Danmark. Ernst Jünger derimod oplever af uklare grunde en renaissance. De to forfattere levendegør de indre modsætninger i Iliaden. De to kæmpende, uforenelige sandheder. Men det er de ord, Günter Grass tillægger Remarque, der vil blive stående. For der er altid et nederlag i en krig, også for sejrherren. Fordi der er et menneske bag pansret, som såres dødeligt af de handlinger, krigen tvinger soldater til at udøve. Et omfattende indre nederlag, som kun kan mildnes i erkendelsen af det. Det kræver mod at erkende et nederlag, men det er et mod, der modner. Og det budskab har direkte adresse til Danmark i dag, hvor vi er i krig på 15. år, og foreløbig tre af vores fire hovedløse krige er endt i nederlag, mens den fjerde endnu står på uafgjort. Hvordan bearbejder vi som fællesskab vores erfaringer med krig? Vi demoniserer syrienskrigerne, og vi heroiserer soldaterne, dem som jeg polemisk kaldte de Afghanistan-frivillige. Midt imellem de to yderpunkter i vores opfattelse af krigergerningen er der et gabende hul. Dræberne på den ene side, de selvopofrende soldater på den anden. Tør vi våge den tanke, at der inden i Syrienkrigeren også ligger en dansk soldat gemt, og inden i den danske soldat en syrienskriger, og vi ikke forstår nogen af dem, hvis vi ikke våger at se det. Hvis vi ser tilbage på fortidens krige, vil vi opdage, at det var de bedste i hver generation, som krigene kaldte på, og de værste. De var alle sammen børn af Iliaden og dens modsætninger. De var dræbere og idealister.
ligesom de danske soldater er det, og ligesom syrienskrigerne er det. De har en anden ting til fælles. De gemmer på en bitter nederlagserfaring, som det er blevet tabu at tale om. Vi har indtil nu tabt alle de krige, vi har indladt os på, og efterladt landene i et større, mere dødbringende kaos, end de befandt sig i, da vi invaderede dem. Om Assad bliver ved magten i Syrien, ved vi ikke. Meget tyder på det. Det bliver i hvert fald ikke Islamisk Stat, der kommer til at besejre hans morderiske voldsregime. Og hele Mellemøsten er lige nu trukket ind i en spiral af vold, der synes uden ende. Ingen krig kan sætte en stopper for malstrømmen, men kun accelerere den. Jeg har denne drøm at se veteraner fra Afghanistan mødes med hjemvendte syrienskrigere. Jeg tror, det ville være godt og udviklende for dem. Og de ville have et fælles sprog, nederlagets og den nødvendige desillusions. Måske kan dette møde ikke lade sig gøre andre steder end i litteraturen. Litteraturen er stedet for de umulige møder. Ikke altid for kompromisets eller forsoningens skyld, men altid i klarhedens og tydelighedens navn. I skal ikke tage fejl, for det er det, jeg hele tiden har talt om, litteraturen. Og det, den frie, uafhængige fantasi kan udrette, den afprøvende, undersøgende menneskekundskab, som er blevet hjemløs uden for kunsten, og selv i kunsten ofte har svært ved at finde et sted. Det er derfor, jeg står her i dag. Det er derfor, jeg skriver. I den lille, spinkle og for mig livsnødvendige illusion, at ord betyder noget, og at de sommetider kan gøre os klogere.